når jeg køber tøj online og sender det retur igen, da de ikke kan bestemme sig, hvad de vil have. Det bliver jo så mindre og mindre godt for miljøet, så derfor har vi ikke denne skønne natur mere. Hvilken trøje vil jeg have? Hvilken trøje vil jeg have? Jeg ved hvad, jeg bestiller dem bare alle sammen hjem. Ja. Nej, min pakke er endelig kommet hjem. Ej, hvor fint. Du må se, hvilken en af dem her, der passer mig. Ej, det er kun den her, der så godt ud. Jeg tror, jeg er nødt til at returnere alle de andre. 9 ud af 10 af de ting, der bliver købt online i tekstilbranchen, bliver sendt tilbage, og det er et stort problem for miljøet. Og det har vi udviklet en løsning på. Fit vision makes your vision become our mission. Ja, jeg tror lige, jeg vil teste den der nye app, Fit Vision, faktisk. Ja. Hold da op, den ser da helt udmærket ud. Jeg tror, det er den, jeg skal have. Det er da det. Den måde, vores app fungerer på, er, at den bruger AI til, ligesom, hvor du sætter din kropsvægt og højde ind. Og så visualiserer den for dig, hvordan for eksempel en t-shirt kan komme til at se ud på dig, så du ikke skal købe alt muligt hjem og skade miljøet på den måde. Ja, og måden vi har tænkt os at få vores app ud i verden, det er at indgå samarbejde med diverse tøjvirksomheder i tekstilbranchen osv. Og det vi simpelthen vil gøre, det er at få vores app ind på deres hjemmeside, så man trykker ind under produkt, så kan man klikke på vores app, og så ligesom skaber et visuelt billede af det. Det vil også hjælpe virksomhederne, fordi hvis folk ser, at de er mere bæredygtige, vil de have de større chance for at købe der med dem, og det vil også hjælpe virksomhederne på transport og leveringsomkostninger. Så tag med på vores rejse Og hjælp os med at redde kloden. for vi er Fit Vision. Makes your vision become our mission.